Hvad så? Det er bare, du er en skodfotograf. Ja, det bliver jeg ikke god til. Kan du ikke smøge til mig, Kjeld? Jo, det skal jeg gøre. Det er lyst til at høre. Det er lige ham, der er marokkaneren, der er med på sin skole. Hvad bum, mand.